På PAL-skolerne arbejder man med fælles værdier og tydelige forventninger til, hvordan de skal udmøntes i praksis, så de bliver en naturlig del af hverdagen. Det er det der med, hvordan er det nu, at jeg gerne vil have, at I kommer ind efter et frikvarter? Er der nogen, der sådan ved noget om, hvad er det egentlig? Samtidig så ved I godt, at jeg kommer herind, og så siger jeg, åh, det er bare fedt at komme herind i dag. Og andre gange, så er det sådan lidt, det var ikke sådan lige den bedste måde. Hvad er det, der gør det til den bedste måde at komme ind på? Malte? At I kommer ind med lukket mund, det er nemlig rigtig vigtigt. Hvad gør man så, hvis man kommer ind med lukket mund? Malte? Så viser man hensyn, og man viser faktisk også ansvar ved at sige, jeg ved godt, at jeg skal komme ind med lukket mund. Her, der har jeg sådan et ark, hvor alle vores piktogrammer, de er på. Og så står der sådan nogle linjer ved siden af. Den øverste, der står for eksempel, hold hænder og fødder for dig selv. Så skal man skrive nogle eksempler herpå. Hvad betyder det? Så hvad kunne man skrive der? Oscar? Så nu har jeg skrevet, hold hænder og fødder for dig selv, det har jeg skrevet. Så skal I skrive, hvordan gør man det? Hvad betyder det? Så er der lige en her, vi lige snakker om, inden I kommer i gang. Og det er, hvor der står, skal jeg se, om jeg kan finde den her. Ros, når nogen gør det godt. Hvad betyder det? Hvad kunne man skrive der? Alberte? Hvis man måske havde taget en tegning, og så måske sige, ej, hvor er den flot. Ja, der var en, der tegnede en tegning. Ej, hvor er den flot. Hvad viser man så egentlig, Alberte? Så viser man da omsorg for den, for sin klassekammerat ved at sige, det er rigtig flot, Alberte. Hvad kunne man mere rose for? Alice? Hvis nu man havde det svært ved det, så kunne man rose det, fordi man prøvede på det. Fordi man prøvede på det, så det behøver ikke altid være, når en er helt vildt god til noget. Det kan også være en, man kan se, der er bare en, der lige er ved, at man bliver lidt bedre, eller man prøver alt, hvad man kan. For eksempel, så er jeg bare helt vildt dårlig til højdespring. Men hvis nu, at jeg alligevel væltede den ned, så kunne det godt være, at der var en, der så... Hvad kunne man så gøre? Så jeg nu prøvede højdespringer, den var ikke ret høj, og jeg væltede den ned. Lukas? Man kunne hjælpe med at sætte den op igen. Man kunne hjælpe med at sætte den op igen. Laura? Man kunne sige, flot, du gjorde det. Flot, du gjorde det. Godt forsøgt. Hvad skulle man ikke gøre? Mikkel? Ja... Ej, hvor er du dårlig, eller sådan noget. Det er der ikke nogen. Den, der siger det, bliver ikke særlig glad, og den, der får det at vide, bliver i hvert fald heller ikke glad. Lærerne uddyber helt ned i detaljen, hvad eleverne skal gøre i konkrete situationer, og klassen øver det via skriftlige opgaver og rollespil. Hvad er det, vi skal? Hvad er det, vi skal lige om lidt? Jens? Vi skal på biblioteket. Og nede på biblioteket, der er der jo nogle helt klare forventninger til, hvordan man er nede. Og her, vi har jo stjernerne på i dag, hvad det er, vi holder fokus på, når vi kommer ned på biblioteket. Som Freja sagde, vi holder hænder og fødder for sig selv. Vi står også pænt i køen, når vi skal gå derned. Og så bruger vi endestemmen. Hvorfor er det, vi bruger endestemmen, når vi kommer ned på biblioteket? Laurits? Ja, vi vil ikke forstyrre nogen, vel? Vi laver arbejdsro for de andre, der sidder dernede. Flot. Så. Hvor er du god til at stå pæn i køen, Cecilie? Hvor er det flot. Har du fundet to rubier her? Ja. Har alle fået bippet bøgerne ind? Hvor er I bare dygtige. Hvor er det flot. Godt. Jeg synes faktisk, I har været rigtig gode. Så når vi kommer ned i klassen, så ligger jeg 5 fælles PAL-kort, fordi I har været gode til at stå i kø, I har været gode til at lytte, og I har været gode til at vise hensyn over for hinanden. Hvorfor skal vi hele tiden have 5 PAL-kort, når vi har gjort noget godt? Synes du, det skal være mere eller mindre? Mere. Jeg synes 5, det er rigtig fint. Vi går ned, og når vi går ned ad gangen, hvad er det så, vi gør? Hænder og fødder for sig selv. Ja. Er der andre ting? Freja? Jo, vi skal gå ind i siden. Vi lytter lige.
Vi skal gå ind ved siden også. Ja, vi går ind ved siden. Godt. Vi går stille og roligt ned ad gangen nu. Med fælles værdier og tydelige forventninger ved eleverne, hvad de skal gøre. De bliver stolte og vokser, når de får ros for at gøre det rigtige. Det gør børnene trygge og giver de ansatte større arbejdsglæde.